Goddag. Strøm. Man måler strøm i forskellige enheder. Den første enhed, vi taler om her, er ampere. Den bruger man, når man måler strømstyrken. Strømstyrken bestemmes ved at se, hvor mange elektroner, der løber for eksempel igennem en ledning på et bestemt punkt. Den anden enhed er volt. Og volt betyder spænding. Og spænding betyder, hvor meget kraft, der kommer igennem f.eks. en ledning. Den tredje enhed er ohm. Den bruger man, når man skal måle resistans eller modstand. Det er, hvis f.eks. man har et kæmpe kredsløb, som i et fjernsyn eller en computer, så sætter man nogle gange et stykke plastik eller noget lignende, som giver modstand. Og når man skal måle, hvor meget modstand der bliver givet, så gør man det i ohm. Nu vil jeg demonstrere spænding med dette forsøg. I de her vandhaner kommer der lige meget vand ud, lige meget hvor meget jeg drejer på vandhanen. Men, som man kan se, kommer vandet kraftigt ud her, fordi at hullet er mindre end det her. Så det vil sige, at spændingen er større i dette vandhul. Jeg har lavet en lille kredsløb her, som I kan se. Der er en minuspol her og en pluspol, så der går sammen med pæren, og når jeg tænder her, så tænder pæren. Det er fantastisk. Det jeg har lavet her, det er en jævnstrømsforbindelse. Det kan I se, at der står DC. Det er på engelsk direct contact, eller på dansk jævnstrøm. Det vil sige, at jævnstrøm det betyder, at alle elektroner går samme vej. De går fra minus her igennem til plus. Og det vil de så ved med. Det var igennem pæren. Jeg kunne også sætte det i en i vekselstrøm herover, står for AC, og vekselstrøm det betyder, at det sådan veksler lidt med elektronerne veksler med at gå forskellige veje rundt. Jeg vil gerne fortælle lidt om amperemeter. Nu vil jeg sætte den i et kredsløb. Amperemeter skal altid sættes i et selvforbindelse i en kredsløb, som vist. Når man så kredsløbet op, kan man se, hvor meget strømstyrken er i pæren. Her kan I se, at den cirka er 0,5 cirka. Så den lyser ikke så meget. Jeg vil gerne forklare lidt om voltmeteret. Her er det. Lad os gå i gang. Her kan I se en kredsløb, at jeg har tilsluttet voltmeteret. Voltmeteret det skal altid sidde i parallelforbindelse i kredsløbet. Det vil sige, at vi har en ledning her og her på hver side af pæren, som I kan se her. Når man så har tilsluttet voltmeteret, så kan man så måle, hvor stor spændingsfald er fra den ene side af pæren til den anden side af pæren. Her kan vi se, at den er på cirka 4,5 eller deromkring. Yes. Som sagt måler man resistans eller modstand i ohm. Men for at finde ohm skal man bruge amperemeter og et voltmeter. For at finde modstanden, så skal man bruge en lov, der hedder Ohms lov. Og den siger, at modstand er lige med spænding delt med strømstyrke. Nu vil jeg sætte denne modstand ind i dette kredsløb. Nu har jeg puttet vores modstand ind i kredsløbet. Men som I kan se, så lyser pæren ikke så meget. Fordi modstanden er så stor, at der ikke kommer så mange elektroner igennem systemet. Nu vil jeg sætte amperemeteret og voltmeteret ind i kredsløbet, så kan vi jo måle modstanden. Som sagt er modstanden lige med spænding delt med strømstyrken. Vi kan se, at spændingen er på cirka 22-21, og strømstyrken er på cirka den er 0,025. Når man regner det ud, så giver det 840. Og det vil sige 840 ohm. Så det er så stor modstanden er. Tak. Her er skolen. Her har jeg lavet en selvforbindelse med 3 pærer. Nu vil jeg så måle spændingsfalden på den første pære. Jeg kan se, at det er på cirka 1,5 volt. Nu skal jeg så måle det på den næste pære. Nu har jeg sat voltmeter ind i en anden pære, og jeg kan se her, at den også er på cirka 1,5 volt. Nu skal jeg sætte den i en tredje pære. Nu har jeg sat den i en tredje pære, og her kan vi se, at spændingsfaldet er på cirka 2 volt. Og 2 plus 1,5 plus 1,5, det er lige med 5 volt. Så ud fra det kan vi så sige,
at alle de 3 spændingsfelt giver det samlede spændingsfelt i kredsløbet. Yes. Hej, jeg har lavet et parallelforbindelse, og jeg vil gerne måle spændingsfeltet over den her pære. Så nu tænder jeg for den. Og så kan man se, så er spændingsfeltet cirka 5. Og det er den også her. Men nu vil jeg måle spændingsfeltet over den her pære. Ja, nu vil jeg måle spændingsfeltet over anden pære. Og så kan I kan se, at den også cirka 5 volt. Og det er den også her, men sanden. Og nu vil jeg måle over den første pære. Nu vil jeg måle spændingsfeltet på første pære. Og som I kan se, er den også cirka 5. Ligesom her. Så det vil sige, at spændingsfeltet i en pære er det samme spændingsfeltet i hele kredsløbet. Altså en parallel. I parallelforbindelse. Begge disse vandhaner kommer lige op vand ud. Og det er fordi, at dette. Jeg vil gerne forklare lidt om Jævnstrøm. Ja, nu vil... Det er lige hvor jeg vil sætte det. Ja, nu vil jeg fortælle måle. Det klipper vi fra. 3, 2, 1, nu!